Så har vi været en tur forbi Haslev. Her har vi bygget bryggers med disse flotte, snedkerlavede låger. Vi har ligeledes lavet stort nyt køkken, som et klart samlings- og centerpunkt i huset. Her har vi, som altid, kælet for detaljen. Badeværelset har vi lavet i samme mørke, luksuriøse stil. Med indfræste fliser, lækre armaturer, diskret udsugning og smisgårne hjørner. Skabene er med snedkerlavede låger og indvendige LED-lys. Skal vi også lave din renovering?